I dag så har vi Martin med på en challenge. Vi kan dufte, der er nogen, der griller over på havnen. Så han skal løbe hen foran dem. Martin kan lige demonstrere, hvad du skal gøre. Og så bare løbe væk. Men det skal ikke tage for lang tid, så bare vil lige være hurtig. 3 sekunder, og så skal du bare løbe væk igen, okay? Okay. Jeg skal nok lade det højt. Ja. Okay. Vi fandt ud af, at der ikke var nogen, der grillede, men vi finder en random person, der er ude og gå tur med deres hund, og så skal Martin løbe ned, løbe rundt om dem og skrige, og så løbe tilbage igen. That's my job. Okay. Lad os vente lidt. Okay Martin, du har fundet en person med en hund, så skal der bare gå ned til. Du skal hurtigt tilbage. Ikke noget til hende, men jeg tror ikke komme til dig. Hun er super. Jeg fatter ikke. Skynd dig. Skynd dig, sige det bare for sjov. Kom her, hjemme. Bare Martin edition. Vi vender tilbage med en ny challenge for Martin på den tidspunkt. Måske bliver det i dag. Ja, jeg vil faktisk gerne en ny chance i dag. Okay. Ja, hvem ved? Bare lære masken eller? Adios.